I kører. Jeg hader akustikken herude. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag, der skal vi pimpe snobrød. Jeg har sådan en helt normal, rigtig sådan tv-køkken, snyt-agtig snobrødsdej. Det er sådan helt almindelig, klassisk snobrødsdej. Lækkert, men kedeligt. Så derfor, så har jeg købt ind til, at vi kan lave en masse forskellige sjove og finurlige snobrød, som er lidt anderledes end bare et almindeligt snobrød. Vi har nogle vingummibamser, som vi skal have i noget snobrødsdej. Så skal vi prøve at lave kanelsnegls snobrød med kanel, smør og sukker. Så skal vi prøve at lave sådan nogle s'mores, sådan chokoladeskumfidus med polychokolade, og så har jeg købt nogle miniskumfiduser. Og så skal vi have lavet et bacon og ost pølsehorn, det er det ikke. Bacon og ost snobrød, og til sidst så skal vi have lavet sådan et tofarvet snobrød, som kommer til at smage af det med de snobrød, men det er bare lidt mere fedt. Jeg tænker bare, at vi skal i gang. Måske skal jeg have nogle skål. Okay, den er klistret, den her dej. Så skal vi have kastet nogle vingummibamser ned i den her dej. Så vi tager bare lige hælder nogle ud her. Ej, de lugter grimt. Så skal vi ligesom prøve at se, om vi kan få ældet alle dem ind i dejen. Jeg aner ikke, om det her virker. Jeg har aldrig prøvet det før. Så skal jeg måske ikke sige. Det bliver pissegodt. Jeg har prøvet det 1000 gange. Sådan. Så har vi den. Så skal vi til næste. Og jeg har ikke prøvet at blande det her før, så jeg aner ikke, hvad det helt, hvad det er. Så vi starter med at tage noget sukker. Så skal vi have lidt kanel. Og så skal vi have lidt smør af det. Sådan. Men så tænkte jeg, at man kunne sådan flade den her ud igen nu. Jeg ved overhovedet ikke, om det virker. Prøv at se, om vi kan pakke det sådan ind igen. Det ser ud til, at det fungerer. Så har vi også en snowbrød der. Nu skal vi videre til at lave det med mørk polychokolade og skumfiduser. Jeg ved ikke, om man bare kan ælte det ind i, men vi prøver. Der var allerede nogle stykker, der var lidt ødelagt, så tager vi lige og knækker dem lidt mere ud. Skumfiduser! Det er sådan en lille snobrød, der stiller vi herover. Og så går vi til næste udgave. Mozzarella bacon tern i en snobrødsfigur. Så skal vi have lidt bacon in it. Noget bacon i. Putter lige også ned i os. Så putter vi lidt ravet ost ned i denne her. Men det vi har puttet noget ost i, noget bacon. Så skal den bare rulles til en snowbrød. Så var der endnu et. Vi skal lave det sidste. Det er farvet. Så har vi den blå farve. Så hælder man lidt farve i. Det handler om at være forsigtig her. Og igen handler det om at være forsigtig. Sådan. Så skal det ælte bæltes. Blåt snobrød og blå fingre. Så kører det. Så har vi sådan en lille blåt snobrød der. Så gør vi det samme med rød. Nu prøver vi at tage og så twist de her. Det tror jeg bliver ret flot. Det bliver sådan helt slikagtigt snobrød. Det gør vi lige ned i den her skål. Bum. Så blev vi færdige med alle vores snobrød. Vi har vores kanelsnegl snobrød her. Vores bacon og ost snobrød. Vores vingummi snobrød. Vores chokolade skumfidus snobrød. Og vores farvede snobrød. Så nu skal vi egentlig bare ud og i gang med at bage dem. Så lad os komme afsted. Så er vi flyttet ud til bålet. Vi har taget snobrødene med. Jeg får lidt assistance af Martin, der sidder klar her med en pind også. Så vi kan få bagt snobrødene, så vi kan smage dem. Hvad har du at byde på? Jeg har bacon, skumfiduser og chokolade, vingummibamser, kanel og farvet. Jeg prøver den her chokolade og skumfiduser. Ja, nu tager jeg den med bacon og ost. Ja. Nu skal vi bare vente. Ja. Den lyder god. Ja, skal jeg prøve det her vingummi kaos? Lækkert. Al, der skal ikke snot ned på mit snobrød. Gå væk med dit snotbrød. Ej, det er lækkert med chokolade i her. Nå, det er godt. Og der er også gerne med skumfiduserne. Jeg tror ikke, jeg kan smage dem. Det er sådan et snotbrød. Ej. Ej! Nej! Stop! Okay, jeg prøver at lave det der kanel noget, så. Det er klamt til snobrød nogensinde. Jeg kan lige noget rumvæsen, der er blevet skudt med et havlgevær. Smager det pizza? Nej, for der er ikke tomatsovs i dem. Men jeg føler heller ikke, at man kan smage osten. Men det er meget lækkert. Jeg ved ikke, om jeg tør at holde nogle steder på det her. Jo. Hold da op. Prøv lige at se. Skal jeg prøve det her farvede cirkus, så? Det er bare det mini snobrød. Er det så vildt flot, det her? Det er mega nice.
på det hjemme. Den er virkelig godt. Ej, det er rigtig meget. Okay, det er lækkert. Ja. Den er blå. Det kunne have været sygt, hvis man havde gjort et eller andet ved det, så ville det blevet sødt. Ja, det er virkelig skuffende. Det smager ikke af slik, men det ligner virkelig meget slik. Ja. Røg, hvis jeg smager. Det er godt. Den tager du bare. Det er ikke så galt. Det så virkelig ulækkert ud, at det blev lavet. Det smager fint. Ej, det var en mærkelig vinger med den der. Ja. Okay, måske man skal sortere dem. Ja. Så er det nødt til at smage det her også. Er det så frygteligt, som du troede? Ja. Så fik vi bagt snobrød, og det gik jo meget godt. Det gjorde det. De blev pimpet godt og grundigt. Hvad synes du var mest vellykket? Altså, at de jeg fik, der synes jeg helt klart, det var pålægschokolade skumfilm, der var bedst. Ja. Jeg tror, jeg synes, det var kanelsnegles snobrød. Det var virkelig sikkert. Ja, det var virkelig godt. Kæmpe god idé. Men de var faktisk alle sammen rimelig vellykket. Det med vingummibamserne, der skal man bare ikke putte så mange vingummibamser i. Og så ser det klamt ud, når man bærer det, men det bliver okay. Jeg kan ikke lide det. Jeg tror, man skal gå efter årsbrødet less is more. Og det farvede kunne godt få noget smag også. Men ellers, ja, det må gerne få noget smag. Men ellers var det godt. Så hvis I kunne tænke jer at pimpe jeres snobrød derhjemme, så kan I jo bare gøre det. Og så kan I sende billeder til os. Det vil vi meget gerne se. Og ellers så må I have det mega godt, indtil vi ses igen. Og hvis I klikker her, så kan I se en video, hvor vi spiser bacon i 24 timer. Hej!